Og velkommen tilbage til Game Devo. Og nu siger den, at vi skal lave en strategispil. Så lad os håbe på, at vi kan nå det. Rød. A, simpelthen bare. Militær. Strategi. Vi er nødt til lige at lave en til fem. Vi laver en grafikmotor, den der. Så håb på det bedste. Og jeg mener virkelig håb på det bedste, fordi det går virkelig ikke godt nu. Der, siger vi. Det er hårdt det her. Stress på højre plan. Den er stadig væk. Sådan. Håber jeg på, at jeg kan bruge den, altså. Jamen, det er fordi, at det... Hvad hedder det? Jeg har lige haft en strategispil. Lige der. Footman. Så det... Den vil jeg bare gerne lige ud af have, fordi den er populær lige nu. Det bliver god, den bliver god. Den går 9. Det var godt. Jeg sad her med panik over alt muligt, mand. Nu skal vi altså lige have det der 2D. 2D. Skal vi ikke. Skal vi ikke have flere. En børnespil. En børnespil, tænker jeg. Et børnespil, det ville være godt. Sådan er det. Kommer det? Kommer det? Kommer det? Kan vi bruge det? Kan vi bruge det? Det kan vi godt. Play! Nu håber jeg på, at den bliver til en succes, fordi det er altså en svag en der. Og så tager jeg en rollespil igen. Det er også bare sådan noget der. Sådan der. Den sidste. Det er 180. Jeg hedder det her. Det går virkelig, virkelig skidt. Open world. Så er det. Nu. Og en gang til, så er jeg død. Shit. Kom så. Kom, det er bare en super. Bare en super. 6'er, godt.
6 er godt. 6 er, ja. Nu skal jeg altså, du tager en stor chance her, en rigtig, rigtig stor chance, som der gør, måske, at jeg går for lidt. Det her. Åh, nej, vent nu det. Nej. Det er simpelthen ikke penge nok til. En, hvor den har tjent sindssygt godt, hvorfor får jeg ikke det mere? Irriterende. Der var en tidspunkt, hvor jeg fik sindssygt meget på ét spil. Åh, godt, så skal de på ferie lige nu. Kan jeg godt nå det? Næste weekend. Nej, det kan jeg ikke. Nu mister jeg penge der. Ja, det ved jeg godt. Der. Man. Godt. Sådan. Så fik vi lige lidt flere penge der. Han blev klogere. Godt, vi tager på ferie. Samtidig. Godt, nu krydser vi fingre. 6. Ah, 5. Ah, fuck. Det var ikke godt det der. Det var overhovedet ikke godt det der. Næh. Oh, fuck. Ikke solgt det, som jeg skal, så... skal jeg lave action. Hey. Small. Militær. Action. PC. Det er fordi, jeg ikke har fået, hvad hedder det? Grafik, fordi jeg har kommet til at flytte herover alt for hul. Og det skal man ikke. Så det var en fejl fra min side, simpelthen. Og nu har jeg ikke penge nok til at lave grafik, motor eller noget som helst. Se, 80. Nu. Skal vi se, går hit nu? Ingenting. Hvad er det? Lad os håbe.
du jo ikke få hjem, altså. En gang til, så er vi tabt. Jeg plejer at være pissegod til det her. Og allerede PlayStation er kommet. Nå, dum den. Ja, så nu den kommer på 10. Game over. Fuck. Super. Måske skal jeg bare lave spil, som der er bare det der. Fema. Det gælder bare om det. Så er det der. Nåede det lige. Sådan der, sådan der. Det går helt selv. Oh god damn. Åben mål. Længere ned. Sådan der. Så laver vi en rollespil, som der kun er på det, og så giver vi den sgu en skalle, og så tager vi virkelig en chance. Du giver selvfølgelig 10, når de andre giver 9. Selvfølgelig klart. Så bliver vi enige om, det var en rollespil her. Kan vi bruge private som fantasy måske? Så vi bare laver noget. Kan vi ikke? Så vi tager den på... Den superheroes. Kan man bruge superheroes? Ja, super. Hvor står du hen, min lille ven? Super cyberbox. Det starter med S. Det ved jeg. Fantasy tager bare. Og nu skal jeg altså fucker. Fjerdsprocent. Det her, det kan godt gå galt. Som altid. Nå, nu. Oh, dammit. Fjerdsprocent. Og fjerdsprocent. Det er bare der. Det skal altså. Jeg vil altså have mine fans så happy.
gå det opad. Ja, nu skal jeg lige se. Ja, vi ses lige om lidt. Og tak fordi I så med. Og velkommen tilbage til Game Deep. Det gik af helvede til sidste gang. Lad os se, om vi kan få rettet op på det nu. Hvad for en spil havde vi før? Fantasy, V-Man. Skal jeg tage noget action nu? Og det skal også være... Wild Wild West. Kan man bruge det til noget specielt? Ninja. Nej, den har jeg ikke. Selvfølgelig har jeg ikke det. Du. Hvor fanden er vi? Vi er væk. Ja. Yeah. Vi kan tage den der. Jeg aner ikke, hvad den der betyder. Sådan en underlig ting. Ja, den kan vi tage. Det som der er der. Hov, det er ikke. Ja, selvfølgelig er det det. Og selvfølgelig kommer den op nu, hvor jeg ikke nåede. Flytter og binder. Vi er travlt. Sådan der. Vi er simpelthen for langt bagud med. Det ser ud som om jeg taber nu. Nu skal jeg lige komme op med at sige tak fordi I så med og alle de ting, men lad os nu se hvad der kommer til at ske nu. Der er en stor blok. Hvis det går rigtig rigtig godt, så når vi den. Det gør vi ikke, fordi den, når den kommer op på 200, så... kommer allerede ind på den tredje uge nu, eller den sidste uge. Det gør vi nu. Shit. Den skal vi betale tilbage. Det er ikke godt. Det er ikke godt at betale noget tilbage. Sådan er det. Se hvor mange det kommer op på. Det blev rimelig godt. Også godt.
så lave det der grafik til. Ja. Jeg er nødt til at sige undskyld. Jeg tager en pause. Den her video, den kommer nok ind sammen med den anden, som jeg lavede. I må have en rigtig, rigtig god mandag. Se sammen.